Want to know if your Danish skills are improving and what your real learning level is? Get your language skills assessed with our free level assessment test. Just click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get assessed. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Lille juleaften kan betragtes som en form for opvarmning til juleaften dagen efter. Nogle familier har bestemte traditioner for den 23. december, men mange bruger den også på at få ordnet de sidste forberedelser eller julegaveindkøb til den efterfølgende aften. Så er man sent ude, kan dagen godt gå hen og blive hektisk for nogle. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer lille juleaften. Ved du, hvad kagerundfart de gamle dage gik ud på lille juleaften? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Har man let ved at blive træt af at se på et pyntet juletræ hele december måned, kan man som mange andre vente med at pynte juletræet ind til lille juleaften eller juleaften. Det er almindeligt først at skaffe træet i dagene op til juleaften, så det kan bevare noget mere af sin friskhed, til når det kommer indenfor. Nogle har selvfølgelig træet pyntet og parat 1. december, men ved at vente kan man også undgå for mange nedfaldende nåle. Det kan være lidt af en udfordring at få al julemaden færdig på samme tid juleaften, især hvis man kun har én ovn til rådighed. Derfor er der mange, som for eksempel steger anden dagen før, der lettere kan holde til at blive genopvarmet end en flæskesteg. Nogle har også tradition for at spise risengrød med kanelsukker og smør lille juleaften. De fleste koger store portioner, så der er nok til at lave desserten af til juleaften, nemlig risalamande. Traditioner for lille juleaften varierer meget, men mange plejer at spille spil. Det er både en hyggelig aktivitet, man kan lave sammen med familien, og det er en god måde at få den sidste tid til at gå på, især for de yngste, inden det endelig er den 24. december. Nogle familier spiller også pakkespil, hvor man forsøger at slå sekser med en terning for at tage en pakke. Som regel er pakkerne små ting, som ikke nødvendigvis har den store værdi. Det er trods alt kun lille juleaften. Ifølge gammel folkeovertro skal man altid byde på noget, hvis man får besøg den 23. december, uanset om det er dag eller aften, ellers bærer gæsterne julen ud af dit hjem. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad kagerundfart i gamle dage gik ud på lille juleaften? Kagerundfart mindede meget om at raste som til fastelavn eller Halloween. Man gik rundt i nabolaget og sang en ramse uden for folks døre for at få julesmåkager. Det er nok de færreste børn, som kender til kagerundfart i dag. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Bruger du også lille juleaften til de sidste juleforberedelser? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com. Ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Ingen kan føle sig sikre den 1. april, og det er sjældent sjovt for både den, der narer, og aprilsnaren, som hoppede på spøjen. På den anden side har man et år til at planlægge hævnen, men det har den, der narer sig også derefter. Måske det kan blive en hel tradition. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere narer hinanden 1. april. Ved du, hvad man gjorde som drilleri i 1600-tallet, da aprilsnaren var kommet til Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Som i nogle andre vestlige lande, er det knap så udbredt ligefrem at fejre 1. april i Danmark. Dog er der selvfølgelig nogen, som ikke kan lade være med at udnytte dagen fuldt ud. Det kan derfor være svært for mange at overholde traditionen med kun at holde sig til ét enkelt drilleri den ene dag. Så er spøgen for eksempel en løgnhistorie eller bare en vittighed, kan det retfærdiggøres, at den godt må fortælles flere gange. Med tiden er drillerierne blevet grummere og grummere, og jo tættere nogen står der nær, des vildere skal spøjen være. For virkelig at kunne tage fusen på ens nærmeste, er der mange, som spørger andre på forskellige fora på internettet, hvad de tidligere har gjort for at narre deres kæreste eller bedste ven. På trods af lettere adgang til flere kreative idéer, er det stadig de sjove og uskyldige drillerier, som folk praktiserer den 1. april i dag. For eksempel falske parkeringsbøder eller frugtfarve i mælken. Siden starten af 1990'erne har massemedierne haft tradition for os at finde på løgnhistorier 1. april, så de kan narre befolkningen.
Der er delte mening om, hvorvidt det er sjovt eller bare skaber mistillid til nyhedsudsendelser, aviser og radionyheder, som normalt skal tages seriøst. Historien involverer ofte dyr, klima eller samfundsforhold. For eksempel skulle en haj være sluppet ud af Kattegat-centret på grund af fejl i slusen. Et metrotog var et andet år kørt op på Rådhuspladsen i København. Faktisk er der 2 narredage om året. Man kan nemlig blive en majkat, hvis man bliver narret 1. maj. Navnet kommer af gammel overtro, at katte fra maj ser dårligt. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad man gjorde som drilleri i 1600-tallet, da april snart var kommet til Danmark? Man sendte hinanden ud i ærner, som var umulige at gennemføre. For eksempel kunne lærlingen blive sat til at finde ikke eksisterende værktøj af deres mestre. Og selv i dag er der stadig nogle stakler, som hopper på den. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Kender du en god prank til næste april snart? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen, jeg hedder Louise. I Danmark er den amerikanske Halloween efterhånden blevet en fast tradition, men man ser dog ikke lige så mange udklædte den 31. oktober som i USA. Til gengæld bliver der skåret flere og flere græskar i ugerne op til Halloween, og blandt andet forlystelsesparker gør i dag meget ud af deres Halloween-arrangementer. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Halloween. Ved du, hvornår interessen for Halloween for alvor begyndte at vokse i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. På en måde er Halloween en ekstra fastelavn, bare i det uhyggelige tegn. Siden årtusindskiftet har legetøjsbutikker solgt Halloween-udstyr, så børn kan være klædt ud til Halloween-arrangementer i skoler og fritidshjem. Nogle har også indført trick-or-treat-traditionen, men det er langt de færreste. På nogle arbejdspladser kan der også afholdes Halloween-fest, hvor både maden og pynten er uhyggelige. Derudover holder mange unge privatfester med Halloween-tema eller tager til Halloween-fest på en natklub. Importering af Halloween har ikke kun været god for græskarproducenter, men også for et ellers noget begivenhedsløst efterår. Udskæring af græskar er blevet en hyggelig efterårstradition for folk i alle aldre. Selvom det udskårne mønster oftest er uhyggeligt, spreder græskarlygterne skær og hygge både indenfor og udenfor. Med tiden er folk blevet mere og mere kreative med deres udskæringsmønstre. Og der er gode muligheder for at deltage i konkurrencer om uhyggeligste, sjoveste og flotteste udskæring rundt omkring i landet. Forlystelsesparker som blandt andet Tivoli og Legoland har i nogle år brugt Halloween til at tiltrække flere gæster i efterårsferien med uhyggelige udsmykning af parken og Halloween-arrangementer. Derudover er endnu en amerikansk Halloween-tradition så smart ved at få fodfæste, nemlig et haunted house. Udover spøgelseshusene i forlystelsesparker, findes der indtil videre kun et større spøgelseshus med udklædte skuespillere i Danmark. Succesen tyder dog på, at det bare er et spørgsmål om tid, før der kommer flere. Foretrækker man at få sit Halloween-gys derhjemme, holder især mange unge filmmarathon med gysere. Kan man ikke blive enige om nattens filmprogram, kan man altid prøve at zappe mellem tv-kanalerne. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvornår interessen for Halloween for alvor begyndte at vokse i Danmark? Det gjorde den i 1998, hvor avisen i tabloidformat Ekstrabladet indførte årlige Halloween-arrangementer i København, hvor man blandt andet kunne vinde præmier for bedste udklædning og deltage i maratoner med gyserfilm. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Hvad skal du klædes ud som næste Halloween? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com. Ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde taler med sin chef. Hvad vil de drikke til mødet? Vi skal have et møde med Michael fra vores kontor i New York i eftermiddag. Ved du, om der er nogle drikkevarer tilbage? Vi har noget kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noget vand på flaske? Ja, jeg tror, der er stadig noget tilbage. Fantastisk.
Meget godt. Vil du have noget? Jeg tager det samme tak. Hvad vil de drikke til mødet? En kvinde taler med sin chef. Hvad vil de drikke til mødet? Vi skal have et møde med Michael fra vores kontor i New York i eftermiddag. Ved du, om der er nogle drikkevarer tilbage? Vi har noget kaffe. Michael drikker ikke kaffe. Har vi noget vand på flaske? Ja, jeg tror, der er stadig noget tilbage. Fantastisk. Meget godt. Vil du have noget? Jeg tager det samme tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde ringer til en restaurant over telefonen. Ved hvilket bord havde hun frokost? Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg spiste frokost hos jer tidligere, og jeg tror, at jeg efterlod mit tørklæde. Du efterlod dit tørklæde ved et bord? Kan du huske, hvor du sad? Jeg vil gå hen og kigge efter det. Tja, det var bagerst i restauranten. Var du i ryger- eller ikke-rygerafdelingen? Ikke-rygerområdet. Sad du ved disken eller ved et bord? Jeg sad ved et 4-personers bord. Okay, jeg tjekker det lige. Vent et øjeblik. Mange tak skal du have. Ved hvilket bord havde hun frokost? En kvinde ringer til en restaurant over telefonen. Ved hvilket bord havde hun frokost? Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg spiste frokost hos jer tidligere, og jeg tror, at jeg efterlod mit tørklæde. Du efterlod dit tørklæde ved et bord? Kan du huske, hvor du sad? Jeg vil gå hen og kigge efter det. Tja, det var bagerst i restauranten. Var du i ryger- eller ikke-rygerafdelingen? Ikke-rygerområdet. Sad du ved disken eller ved et bord? Jeg sad ved et 4-personers bord. Okay, jeg tjekker det lige. Vent et øjeblik. Mange tak skal du have. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Did you take your free level assessment yet? Here's an extra bonus resource you'll get when you take the assessment. When you receive your result and learning level, you also unlock a free language course for your specific level, so you can start learning and level up your language skills. Just click the link in the description to get access. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Lucia-dag fejres godt nok den 13. december i julemåneden, men faktisk har Lucia ikke noget med julen at gøre, selvom de fleste danskere nok forbinder dem med hinanden. Alligevel er det blevet en folkelig tradition at markere dagen med julefest på stort set alle skoler i Danmark. I denne lektion der kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Lucia-dag. Ved du, hvad man kalder natten mellem den 13. og 14. december? Jeg viser dig svaret i slutningen af denne video. Hovedbegivenheden på Lucia-dag er selvfølgelig Lucia-optogene, som både finder sted i børnehaver og folkeskoler. Et Lucia-optog består af børn klædt i hvide kjoler og et rødt bånd omkring taljen, som går på en række med hver deres lys og ledes af en Lucia-brud. Det er oftest en pige, som går forrest, men det kan også være en dreng. Lucia-bruden bærer en krone eller retter en krans på hovedet med 4 lys i. Under Lucia-optoget synges en Lucia-sang, som handler om, hvordan Lucia bærer lyset frem i mørket og spreder glæde og lykke. Bagefter spiser alle Lucia-brød, som er søde hvide boller med safransmag. Legenden siger, at Lucia var en ung kristen kvinde, som nægtede at tilbede den romerske kejser og blev derfor dræbt og døde som martyr. Hun hjalp de fattige og syge, og det siges, hun bar lys på sit hoved, så begge hænder var frie. Der blev ikke kun gået Lucia-optog i børnehaver og folkeskoler. Man inviterer ofte børn til at komme ud på plejehjem eller andre institutioner for at skabe glæde og julestemning igennem deres Lucia-optog og sang.
Kirker får også besøg af Lucia-optog i forbindelse med prædikner eller andre julearrangementer i december. For eksempel julekoncerter, som er en god måde for folk til at gå i kirke. Nogle gange kan man opleve Lucia-optog i forretninger, på gågaden eller strøget. Voksne, som følger Lucia-optogene, bekymrer sig tit på grund af de levende lys, som børnene går med i hænderne. Derfor har de altid en spand med vand parat, hvis ilden pludselig skulle brede sig til andet end stearinlysene. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad man kalder natten mellem den 13. og 14. december? Lussenatten. Navnet stammer fra Sverige, hvor lussenatten ifølge den julianske kalender var årets længste nat. Men om morgenen, mens det stadig var mørkt, vågnede man op til Lucia, eller gårdens unge pige, stående ved sengen med mad og drikke på en bakke. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Vil du være med til at bære lyset frem på Lucia-dag? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som i mange andre lande er det også arbejdernes internationale kampdag den 1. maj i Danmark. Denne fest og kampdag for arbejderbevægelsen byder på både musik, demonstrationer og skåltaler i landets byer, men siden 1980'erne er arrangementerne dog blevet mindre. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer arbejdernes internationale kampdag. Ved du, hvad man blandt andet plejer at bruge på arbejdernes internationale kampdag til at protestere mod regeringen? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Traditionstro foregår der demonstrationer og optog gennem byerne 1. maj, hvor deltagerne kæmper for det ene og imod noget andet. Oprindeligt var kampdagen afgrænset til socialdemokraterne og kommunisterne, men siden det blev populært i 70'erne for unge at være venstreorienteret, er mange, som deltager i dagens begivenheder i dag, ikke nødvendigvis forbundet til fagbevægelsen. Demonstranternes flag, banner og faner er røde, fordi det blandt andet er socialdemokraternes farve. De traditionsrige, faglige og politiske taler foregår som regel i parker eller på torve. Men det, der altid er mest interessant, er at vide, hvor statsministeren holder sin tale 1. maj. Talerne handler selvfølgelig hovedsageligt om beskæftigelse og vilkår, som berører både dem, som er i arbejde og de arbejdsløse. Engang var det kun repræsentanter for fagbevægelsen og politikere fra Rød Blok, der holdt taler 1. maj. Men i dag er Blå Bloks politikere også med. Dermed kan dagens taler nemt indeholde kritik mellem de modstående partier. Imellem talerne er der ofte musikalske indslag, så feststemningen kan vedligeholdes. Dette giver både børn og andre deltagere, som er mindre interesseret i talerne, mulighed for at få en god oplevelse på kampdagen. Nogle steder er der også sat telte eller boder op, hvor man blandt andet kan høre om diverse fag og deres organisation og mærkesager. Man kan også besøge madboder eller hygge sig med sine børn i familieområder. Et af de største arrangementer finder sted i Fælledparken i København. Politikernes taler risikerer let at blive modtaget med utilfredshed, hvis befolkningen generelt mener, at regeringen har taget dårlige beslutninger. Derfor sker det, at nogle politikere bevidst undgår bestemte steder, hvor der normalt møder mange deltagere op. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad man blandt andet plejer at bruge på arbejdernes internationale kampdag til at protestere mod regeringen? Man plejer at bruge fløjter, så lyden overdøver talerne. Det er især brugt af aktivistgrupper, som ofte står bag fløjteaktioner eller fløjtechikaner 1. maj. Pointen er at fløjte statsministeren af talerstolen. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Demonstrerer du på arbejdernes internationale kampdag? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen, jeg hedder Louise. Den vigtigste dag i julemåneden er den 24. december, som er juleaftensdag, eller bare juleaften. Man enten elsker den eller hader den, men én ting er sikkert, det er børnenes fest. Og til forskel fra mange andre lande, der fejrer jul, pakker man gaver op samme aften i Danmark. Hvorfor vente til dagen efter?
I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer juleaften. Ved du, hvordan man åbner julegaverne juleaften i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. For især mange voksne er julemaden vigtigere end julegaverne juleaften. En traditionel dansk julemiddag består af enten flæskesteg eller andesteg med brunede og hvide kartofler, varm rødkål og brun sovs. Nogle har også kartoffelchips på menuen, fordi de smager fantastisk, når de dyppes i den brune sovs. Til dessert spiser man risalamang med varm kirsebærsovs. Risalamang laves af kold risengrød blandet med flødeskum, sukker, vanilje og hakket mandler. Efter maden danser mange, især børnefamilier, rundt om juletræet, mens de synger julesalmer. Antallet af salmer og sange varierer fra familie til familie, og nogle danser ikke kun rundt om træet. Imens man synger "Nu er det jul igen", kan mange finde på at danse ud og ind af huset, mens de holder hinanden i hånden eller på skuldrene og danner en kæde. Derefter er det tid til julegaverne. Nogle familier har et fast familiemedlem, som læser til og fra kort op og uddeler gaverne, og andre skiftes til at gøre det. For børn er et andet højdepunkt på aftenen det sidste afsnit af TV-julekalenderen. Juleaften bliver det sendt tidligere end de 23 foregående afsnit, så det passer bedre med, hvornår det er tid til at sætte sig til bords. Generelt er fjernsynets program juleaften underholdende, især for børn og barnlige sjæle. Dette giver dem, der står for madlavningen, gaveindpakning og borddækning, mulighed for at nå det hele, mens resten er optaget af noget andet. Når risalamangen bliver serveret, begynder jagten efter den hele mandel, som er gemt deri. Man vinder mandelgaven, hvis man finder mandlen i sin portion. Gaven er ofte en marcipangris eller et skrabelod. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor man åbner julegaverne juleaften i Danmark? Fordi det er en tradition, der stammer helt tilbage fra en tid, før uret blev opfundet. Så snart det blev mørkt, var det allerede næste dag. I dette tilfælde, altså den 25. december. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Er du klar til at spise dig tyk i risalamang i jagten på mandlen? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej. Der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i 4 sektioner. Og der skal være 4 mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Okay, og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt 2 borde sammen og stil dem i 4 rækker. Hvordan vil de arrangere bordene? En mand og en kvinde taler om layoutet på mødelokalet. Hvordan vil de arrangere bordene? Lad os arrangere bordene til morgendagens møde. Okay. Skal vi sætte alle bordene midt i rummet, således at alle sidder rundt om midten og kan se hinanden? Nej, der kommer til at være en gruppesession først, så lad os dele bordene i 4 sektioner. Og der skal være 4 mand i hver gruppe. Okay, og jeg kommer nogle notesblok og kuglepinde på hvert bord. Tak, og vi starter ud med en kort forklaring via projekter, før mødet går i gang, så vi har brug for en projekter her. Okay, og vi skal bruge en whiteboard, ikke? Er det okay, hvis jeg stiller whiteboarden ved siden af skærmen? Tja, hvad med at sætte whiteboardet modsat skærmen? Lad os sætte det i enden af rummet. Ah, okay. Og husk at sætte alt tilbage på plads efter mødet. Sæt 2 borde sammen og stil dem i 4 rækker. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz.
Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde spørger en mand, hvor busstoppestedet er. Hvor er busstoppestedet? Undskyld mig, ved du, om der er et busstoppested i nærheden? Ja, gå lige ud og drej til højre i det andet lyskryds. Derefter drej til venstre på hjørnet af bogbutikken, og du kan se en bank. Busstoppestedet er foran banken. Okay, mange tak. Hvor er busstoppestedet? En kvinde spørger en mand, hvor busstoppestedet er. Hvor er busstoppestedet? Undskyld mig, ved du, om der er et busstoppested i nærheden? Ja, gå lige ud og drej til højre i det andet lyskryds. Derefter drej til venstre på hjørnet af bogbutikken, og du kan se en bank. Busstoppestedet er foran banken. Okay, mange tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Stor bededag virker måske afskrækkende for nogen, hvis man tror, at det går ud på at bede dagen lang. Men bare rolig. Det var kun i gamle dage programmet den 4. fredag, efter påske stod på kirkelige handlinger. I dag forbinder man stor bededag med konfirmationer og et bestemt bagværk, som spises aftenen før. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer stor bededag. Ved du, hvem der ud over det københavnske borgerskab også gik spacereture på voldene? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Stor bededag er en af de helt store dage for konfirmationer i kirken. Mange danskere bliver konfirmeret, når de er 13-14 år. Inden konfirmationen har man som regel gået til forberedelse hos en præst i det sogn, man hører under. Så ved man, hvad der siges ja til, når man bekender sig til den kristne tro. Ikke alle tror på Gud, men alligevel bliver mange konfirmeret for traditionens skyld. Flere og flere vælger dog at blive nonfirmeret, hvilket vil sige, at kirkedelen fravælges, mens man stadig får festen og gaverne. Tilbage i slutningen af 1700-tallet blev stor bededag indvarslet aften før af kirkeklokkerne. Dette betød, at forretninger, restaurationer og al form for handel skulle stoppe, så man kunne gå hjem og være frisk til bededagen. Det betød så også, at bagerne ikke måtte arbejde længere, så de bagte hvedeknopper aften før, som folk kunne spise friskbagte eller varme dagen efter. Skikken kan spores tilbage til 1800-tallet, og i dag spiser mange stadig varme hveder om aftenen før bededagen. En anden skik, forbundet med stor bededag eller rettere aften før, er det københavnske borgerskabs spacereture ved Kastellet eller på Christianshavns vold. I gamle dage var det kirkeklokkerne i Vor Frues Kirkes klokkespil, som indbød københavnere fra alle samfundslag til en spaceretur. Men efter englændernes bombardement i starten af 1800-tallet blev klokkespillet ødelagt. Senere blev de fleste københavnske volde sløjfet, og dermed blev spacereturene afgrænset til der, hvor de foregår i dag. Hvis vejret altså er til det. Der går falske rygter om, at det var kong Christian den 7.'s livslæge og rådgiver, Struense, som indførte stor bededag, fordi helligdagen var en af de få, som overlevede hans helligdagsmenneskende reform. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvem der ud over det københavnske borgerskab også gik spaceretur på voldene? Det gjorde studerende fra Københavns Universitet for at ære de mange studerende, som mistede livet, mens de prøvede at forsvare København mod svenskernes angreb i midten af 1600-tallet. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Har du smagt varme videre før? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question.
Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Hvad bestiller hun? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Cafépersonalet snakker om deres selv. Vælg grafen, de kigger på. Vi havde gode salg fra december til februar. Ja, særudgaverne fungerede meget godt. Men jeg er ked af, at det nye produkt, der blev lanceret i marts, ikke solgte godt og endte med at trække salget ned for den pågældende måned. Vi havde langsomme salg i oktober og marts. Generelt var vores salg støt stigende, men oktobersalget var det værste månedlige salg i andet halvår. Ser du, en konkurrent åbnede deres café i kvarteret i oktober, og de lukkede vores kunder væk i begyndelsen. Jeg er lettet over at se, at vores kunder er ved at komme tilbage. Ja, vores kundedata viser, hvis man kigger på køn og alder, at mere end halvdelen af vores kunder er kvinder i 20'erne og 30'erne. Det betyder, at vi bliver nødt til at komme på nogle nye kampagneidéer, så jeg bliver ved med at få de kunder til at komme. Udover vores faste kaffeprodukter, så kan vi forsøge at tilbyde et større udvalg af tilbehør. Ja, men omkring 20% af vores kunder er mænd i 20'erne og 30'erne, så vi er nødt til at tænke på ydelser, der appellerer til dem også. Javel, for eksempel kan en gratis wifi-service være godt til forretningsfolk. Jeg forstår. Lad os tænke over det. Vælg grafen, de kigger på. Cafépersonalet snakker om deres salg. Vælg grafen, de kigger på. Vi havde gode salg fra december til februar. Ja, særudgaverne fungerede meget godt, men jeg er ked af, at det nye produkt, der blev lanceret i marts, ikke solgte godt og endte med at trække salget ned for den pågældende måned. Vi havde langsomme salg i oktober og marts. Generelt var vores salg støt stigende, men oktobersalget var det værste månedlige salg i andet halvår. Ser du, en konkurrent åbnede deres café i kvarteret i oktober, og de lukkede vores kunder væk i begyndelsen. Jeg er lettet over at se, at vores kunder er ved at komme tilbage. Ja, vores kundedata viser, hvis man kigger på køn og alder, at mere end halvdelen af vores kunder er kvinder i 20'erne og 30'erne. Det betyder, at vi bliver nødt til at komme på nogle nye kampagneidéer, så jeg bliver ved med at få de kunder til at komme. Udover vores faste kaffeprodukter, så kan vi forsøge at tilbyde et større udvalg af tilbehør. Ja, men omkring 20% af vores kunder er mænd i 20'erne og 30'erne, så vi er nødt til at tænke på ydelser, der appellerer til dem også. Javel, for eksempel kan en gratis wifi-service være godt til forretningsfolk. Jeg forstår. Lad os tænke over det. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Hvilken skjorte vil han købe?
En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Trying to learn Danish? Learn lightning fast with the Innovative Language 101 app. Download it now for free for the iPhone, iPad, or any Android device. And start speaking in minutes with this powerful language learning tool. What makes it so special? Get instant access to hundreds of fun and effective audio and video lessons. Enjoy learning with real lessons from real teachers. Master reading and grammar with comprehensive lesson notes. Perfect your pronunciation with line-by-line audio. Wow native Danish speakers with cultural insights. Learn offline by downloading lessons to any device. Stay motivated as you watch your Danish grow on your progress tracking dashboard. Stay up to date with instant notification of new lessons. Take lessons that are right for you, whether you're just getting started or already an advanced learner. Discover for yourself why millions of Innovative Language 101 app users are learning lightning fast. Download the Innovative Language 101 app for free right now. Pick your language. Sign up for a free lifetime account and start speaking from the very first lesson. Already a member? Simply download the Innovative Language 101 app for free. Pick your language and log in. Pick up your progress as the app knows where you left off. Getting on the fast track to fluency is that simple. The Innovative Language 101 app. Instant access to fun and effective Danish lessons anywhere, anytime. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Stor bededag virker måske afskrækkende for nogen, hvis man tror, at det går ud på at bede dagen lang. Men bare rolig. Det var kun i gamle dage programmet den 4. fredag, efter påske stod på kirkelige handlinger. I dag forbinder man stor bededag med konfirmationer og et bestemt bagværk, som spises aftenen før. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer stor bededag. Ved du, hvem der ud over det københavnske borgerskab også gik spacereture på voldene? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Store bededag er en af de helt store dage for konfirmationer i kirken. Mange danskere bliver konfirmeret, når de er 13-14 år. Inden konfirmationen har man som regel gået til forberedelse hos en præst i det sogn, man hører under. Så ved man, hvad der siges ja til, når man bekender sig til den kristne tro. Ikke alle tror på Gud, men alligevel bliver mange konfirmeret for traditionens skyld. Flere og flere vælger dog at blive nonfirmeret, hvilket vil sige, at kirkedelen fravælges, mens man stadig får festen og gaverne. Tilbage i slutningen af 1700-tallet blev Stor Bededag indvarslet aften før af kirkeklokkerne. Dette betød, at forretninger, restaurationer og al form for handel skulle stoppe, så man kunne gå hjem og være frisk til bededagen. Det betød så også, at bagerne ikke måtte arbejde længere, så de bagte hvedeknopper aften før, som folk kunne spise friskbagte eller varme dagen efter. Skikken kan spores tilbage til 1800-tallet, og i dag spiser mange stadig varme hveder om aftenen før bededagen. En anden skik, forbundet med stor bededag eller rettere aften før, er det københavnske borgerskabs spacereture ved Kastellet eller på Christianshavns vold. I gamle dage var det kirkeklokkerne i Vor Frues Kirkes klokkespil, som indbød københavnere fra alle samfundslag til en spaceretur. Men efter englændernes bombardement i starten af 1800-tallet blev klokkespillet ødelagt. Senere blev de fleste københavnske volde sløjfet, og dermed blev spacereturene afgrænset til der, hvor de foregår i dag. Hvis vejret altså er til det. Der går falske rygter om, at det var kong Christian den 7.s livslæge og rådgiver, Struense, som indførte Stor Bededag, fordi helligdagen var en af de få, som overlevede hans helligdagsmenneskende reform. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvem der ud over det københavnske borgerskab også gik spaceretur på voldene? Det gjorde studerende fra Københavns Universitet for at ære de mange studerende, som mistede livet, mens de prøvede at forsvare København mod svenskernes angreb i midten af 1600-tallet.
Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Har du smagt varme videre før? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Hvad bestiller hun? En kvinde skal til at have frokost på en restaurant. Hvad bestiller hun? Vil du have kaffe eller dessert efter måltidet? Hvilke desserter har I? Vi har budding eller æbletærte. Faktisk så vil jeg bare have kaffe, tak. Vil du have sukker og mælk til? Mælk, tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Cafépersonalet snakker om deres selv. Vælg grafen, de kigger på. Vi havde gode salg fra december til februar. Ja, særudgaverne fungerede meget godt. Men jeg er ked af, at det nye produkt, der blev lanceret i marts, ikke solgte godt og endte med at trække salget ned for den pågældende måned. Vi havde langsomme salg i oktober og marts. Generelt var vores salg støt stigende, men oktobersalget var det værste månedlige salg i andet halvår. Ser du, en konkurrent åbnede deres café i kvarteret i oktober, og de lukkede vores kunder væk i begyndelsen. Jeg er lettet over at se, at vores kunder er ved at komme tilbage. Ja, vores kundedata viser, hvis man kigger på køn og alder, at mere end halvdelen af vores kunder er kvinder i 20'erne og 30'erne. Det betyder, at vi bliver nødt til at komme på nogle nye kampagneidéer, så vi bliver ved med at få de kunder til at komme. Udover vores faste kaffeprodukter, så kan vi forsøge at tilbyde et større udvalg af tilbehør. Ja, men omkring 20% af vores kunder er mænd i 20'erne og 30'erne, så vi er nødt til at tænke på ydelser, der appellerer til dem også. Javel, for eksempel kan en gratis wifi-service være godt til forretningsfolk. Jeg forstår. Lad os tænke over det. Vælg grafen, de kigger på. Cafépersonalet snakker om deres salg. Vælg grafen, de kigger på. Vi havde gode salg fra december til februar. Ja, særudgaverne fungerede meget godt, men jeg er ked af, at det nye produkt, der blev lanceret i marts, ikke solgte godt og endte med at trække salget ned for den pågældende måned. Vi havde langsomme salg i oktober og marts. Generelt var vores salg støt stigende, men oktobersalget var det værste månedlige salg i andet halvår. Ser du, en konkurrent åbnede deres café i kvarteret i oktober, og de lukkede vores kunder væk i begyndelsen. Jeg er lettet over at se, at vores kunder er ved at komme tilbage. Ja, vores kundedata viser, hvis man kigger på køn og alder, at mere end halvdelen af vores kunder er kvinder i 20'erne og 30'erne. Det betyder, at vi bliver nødt til at komme på nogle nye kampagneidéer, så vi bliver ved med at få de kunder til at komme. Udover vores faste kaffeprodukter, så kan vi forsøge at tilbyde et større udvalg af tilbehør. Ja, men omkring 20% af vores kunder er mænd i 20'erne og 30'erne, så vi er nødt til at tænke på ydelser, der appellerer til dem også. Javel, for eksempel kan en gratis wifi-service være godt til forretningsfolk. Jeg forstår. Lad os tænke over det. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe?
Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Hvilken skjorte vil han købe? En mand taler med en butiksassistent. Hvilken skjorte vil han købe? Hvilken skjorte synes du er bedst? Den hvide eller den blå? Tja, jeg synes den blå er god. Den står godt til den grå jakke. Synes du? Men den går ikke godt med mit røde slips, gør den? Tja, ja, jeg er enig. Okay, så tager jeg den hvide, ikke den blå. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Trying to learn Danish? Learn lightning fast with the Innovative Language 101 app. Download it now for free for the iPhone, iPad, or any Android device. And start speaking in minutes with this powerful language learning tool. What makes it so special? Get instant access to hundreds of fun and effective audio and video lessons. Enjoy learning with real lessons from real teachers. Master reading and grammar with comprehensive lesson notes. Perfect your pronunciation with line-by-line audio. Wow native Danish speakers with cultural insights. Learn offline by downloading lessons to any device. Stay motivated as you watch your Danish grow on your progress tracking dashboard. Stay up to date with instant notification of new lessons. Take lessons that are right for you, whether you're just getting started or already an advanced learner. Discover for yourself why millions of Innovative Language 101 app users are learning lightning fast. Download the Innovative Language 101 app for free right now. Pick your language. Sign up for a free lifetime account and start speaking from the very first lesson. Already a member? Simply download the Innovative Language 101 app for free. Pick your language and log in. Pick up your progress as the app knows where you left off. Getting on the fast track to fluency is that simple. The Innovative Language 101 app. Instant access to fun and effective Danish lessons anywhere, anytime. You are at a train station where you've just bought an express ticket. Which train car, row, and seat number are you in? Which train car, row, and seat number are you in? The ticket says that you're in train car number 1 in the 8th row in seat C. Vogn nummer 1, 8. række, plads C. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Rygterne siger, at morsdag er endnu en af de dage, som blomsterhandlerne har fundet på. Det er måske rigtigt nok dem, som tjener mest hvert år den anden søndag i maj, men det er dog ikke dem, som bragte traditionen til Danmark i sin tid. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer morsdag. Ved du, hvorfor morsdag var upopulær i 60'erne og 70'erne i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. I Danmark er der tradition for, at blomsterhandlerne påminder folk om morsdag gennem tv-reklamer som regel i ugen op til selve dagen. Mange bliver dermed let fristet til at bestille en buket blomster i god tid, eller man kan i hvert fald hurtigt føle sig presset til det. Har man alligevel glemt morsdag, kan man hos de fleste blomsterhandlere altid købe en eller anden form for gave specielt tilegnet morsdag.
Udover færdigbundede buketter kan man ofte købe blomsterdekorationer, chokoladeæsker, kort og forskellige gavekurve. Det er selvfølgelig ikke alle, der går lige meget op i mors dag, men dagen markeres ofte i dag, fordi den har med familien at gøre. Mors dag kan ses som et symbol på nutidens ideal om kernefamilien, hvor man i fællesskab forkaler moren i familien, som ofte er dennes midtpunkt. Dette giver ikke kun god mulighed for at vise taknemmelighed over for sin mor, men også for at have en hyggelig familiedag. For eksempel kan man starte dagen med at spise brunch sammen. Siden 1969 har porcelænsfabrikken Bing og Grøndal produceret platter specielt til mors dag. Platterne er med tiden blevet til en hel serie, som en del samler på. Motiverne på platterne er passende en dyremor med små unger udført i en karakteristisk koboldblå farve. Så for nogle af årets morsdagsplatte lige så traditionsrig som blomster eller chokolade. Som en del andre traditioner er morsdag arvet fra USA. Dog var det en krigsveteran, som bragte traditionen til Danmark i 1929 efter at have gjort tjeneste som soldat i den amerikanske hær. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor morsdag var upopulær i 60'erne og 70'erne i Danmark? Morsdag var upopulær i 60'erne og 70'erne på grund af kvindeoprøret mod idealet om datidens kernefamilie, hvor det kun var moren, som tog sig af børnene og hjemmet. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Hvad plejer du at give på morsdag? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Repeat after the speaker when you hear the beep. Mor. Mor. Mother. Mor. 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 Far. Far. Father. Far. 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 Lille søster. Lille søster. Younger sister. Lille søster. Lille søster. Lille søster. Store søster. Store søster. Older sister. Store søster. Store søster. Store søster. Storebror. Storebror. Older brother. Store bror. Storebror. Storebror. Lillebror. Lillebror. Younger brother. Lillebror. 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 Bedstemor. Bedstemor. Grandmother. Bedstemor. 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 Bedstefar. Bedstefar.
Grandfather. Bedstefar. Bedstefar. Tante. Tante. Aunt. Tante. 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 Onkel. Onkel. Uncle. Onkel. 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 Moster. Moster. Maternal aunt. Moster. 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 Morbror. Morbror. Maternal uncle. Morbror. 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 Faster. Faster. Paternal aunt. Faster. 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 Farbror. Farbror. Paternal uncle. Farbror. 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 Fætter. Fætter. Male cousin. Fætter. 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 Kusine. Kusine. Female cousin. Kusine. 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 Mand. Mand. Husband. Mand. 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 Kone. Kone. Wife. Kone. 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 Søn. Søn. Son. Søn. Søn.
Søn. Datter. Datter. Daughter. Datter. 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 How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brochurerne til printningsstadiet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer 3 designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os 2 uger mere for at klargøre det stadie. Okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? En kvinde taler med en mand, som arbejder for et trykkeri, omkring en brochure for et nyt produkt. Hvornår er deadlinen for det første designudkast til brochuren? Vi har besluttet at lancere det nye produkt den 15. oktober, og vi kunne godt tænke os at tilbyde jer kontrakten til at lave brochuren. Mange tak for det. Vi er meget begejstrede for at hjælpe til med dette projekt. Så hvis du kunne fortælle os en smule om tidsplanen, til hvornår skal I have det hele? Tja, taget trykningstiden i betragtning, så vil vi gerne have brochurerne til printningsstadiet i slutningen af september. Så ville det være muligt, at I gav os det første designudkast i midten af august? Nå, men vi vil gerne give jer 3 designmuligheder i første udkast, og så får jeg til at vælge det, som passer bedst til jeres koncept. Derefter vil vi lave det endelige design baseret på jeres valg. Så det vil være behjælpsomt, hvis I kunne give os 2 uger mere for at klargøre det stadie. Okay. Måske vil en måned være nok til at vælge et af de designs, I har lavet, og beslutte os for det endelige design. Det er i orden. I er i gode hænder. Vores designteam er det bedste. Tusind tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mandlig og en kvindelig studerende kigger på jobannoncer. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? Hey, hvad synes du om det her arbejde? Timelønnen er ret høj. Ja, lønnen ser god ud, men kunne du virkelig klare en avisrute? Selvfølgelig. Jeg er god til at cykle. Men jeg er bekymret for at vågne så tidligt. Hvad med den her? Lønnen er ikke så høj, men du kan arbejde 2 eller 3 dage om ugen og starte med at arbejde om aftenen. Nå, den her. Kassedame i et supermarked. Det ville være godt at kunne arbejde efter skole. Denne her til en café kunne også være godt. Åh ja, jeg elsker det sted. Og det er på vej til skolen. Ikke dårligt, hva'?
Hvilken en skal jeg søge? Hvilke to er det imellem? Caféen og avisruten? Ja, lønnen på avisruten er virkelig god. Okay, jeg har besluttet mig. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå tidligt op. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? En mandlig og en kvindelig studerende kigger på jobannoncer. Hvilket arbejde vil den kvindelige studerende søge? Hey, hvad synes du om det her arbejde? Timelønnen er ret høj. Ja, lønnen ser god ud, men kunne du virkelig klare en avisrute? Selvfølgelig. Jeg er god til at cykle, men jeg er bekymret for at vågne så tidligt. Hvad med den her? Lønnen er ikke så høj, men du kan arbejde 2 eller 3 dage om ugen og starte med at arbejde om aftenen. Nå, den her. Kassedame i et supermarked. Det ville være godt at kunne arbejde efter skole. Denne her til en café kunne også være godt. Åh ja, jeg elsker det sted. Og det er på vej til skolen. Ikke dårligt, hva'? Hvilken en skal jeg søge? Hvilke to er det imellem? Caféen og avisruten? Ja, lønnen på avisruten er virkelig god. Okay, jeg har besluttet mig. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå tidligt op. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens policer. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlig morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlig morgenmedlemmer? Tidlig morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår. Så tidlige morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde? Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscenteret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscenteret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscenteret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagene, men hele dagen i weekenden? Desværre, herre, men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. Hvilken type medlemskab vil han vælge? En mand er ved at melde sig ind i en sportsklub og er ved at blive informeret omkring dens policer. Hvilken type medlemskab vil han vælge? Lad mig starte med at forklare vores klubs forskellige medlemskabsmuligheder, som forklaret i denne her brochure. Normale medlemmer kan bruge motionscentret og poolen på hvilket som helst tidspunkt på hvilken som helst dag i ugen. Men vi tilbyder også tidlig morgenmedlemskaber og aftenmedlemskaber for folk, som kun vil komme om aftenen. Hvad er tidsrummet for tidlig morgenmedlemmer? Tidlig morgenmedlemmer kan bruge faciliteterne fra kl. 6 til kl. 10 om morgenen, og aftenmedlemmer kan bruge dem fra kl. 18 til kl. 23 om aftenen. Jeg forstår. Så tidlig morgenmedlemmer kan komme forbi og bruge faciliteterne på vejen til arbejde? Præcis. Tidlig morgentypen er populær blandt folk med 9-17 jobs. Og vi tilbyder også medlemskaber kun til motionscenteret eller poolen, hvis du kun vil bruge den ene af dem. Jeg vil gerne bruge både motionscenteret og poolen. Jeg tror, jeg vil bruge motionscenteret om morgenen før arbejdet i hverdagene og poolen i weekenden. Har I et medlemskab, der dækker så noget som tidlig morgen i hverdagene, men hele dagen i weekenden? Desværre, herre,
men vi tilbyder ikke et sådan medlemskab. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan stå så tidligt op i weekenden, så jeg vælger denne medlemskabstype. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi, everyone. Do you know the 1,000 most useful phrases in Danish? In this lesson, you'll be able to know all of them. So sit back, relax, and have a cup of tea as you listen and learn. Hvor er badeværelset? Undskyld. Fantastisk. Jeg har en reservation. Hvor meget koster det? Hvad er det her? Tak. Virkelig? Kan du give mig en rabat? Er wifi gratis? Kan jeg få regningen? Har du nogle anbefalinger? Må jeg prøve den her på? You just learned the 1,000 most useful phrases in Danish. And if you're interested in learning more, try learning the core 2,000 word list. With this, you'll understand 95% of the language, and best of all, this is not a joke. Check out the description below and go to DanishClass101.com now. See you next time. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Hvis du ikke fik nok indenbords juleaften, kan du fortsætte, hvor du slap, både den 25. og 26. december. Første og anden juledag står julefrokostens tegn, og det er nu mange vender tilbage til hjembyen for at mødes med gamle venner. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad danskere laver første og anden juledag. Ved du, hvad der er blevet populært i de seneste år at starte første juledag med at gøre i Danmark? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Til enhver julefrokost er der nogle traditionelle retter, som bare skal være på menuen. Man starter med fisken, som består af marineret sild, fiskefileter, røget laks og rejer. Derefter går man videre til enten varm leverpostej med bacon og champignon, tarteletter, forskelligt pålæg, frikadeller eller medisterpølse. Som tilbehør er der blandt andet rugbrød og franskbrød, karrysalat, æg, rødkål, kartoffelsalat. Derudover er der diverse dressinger og dyppelse til, f.eks. dilddressing, remoulade og mayonnaise. Til en julefrokost drikker man ud over øl en hel del snaps. For at gøre det lettere at drikke er mange begyndt at afprøve forskellige smage, f.eks. bær- eller mandelsmage. På trods af de store mængder alkohol er der alligevel mange, som når igennem til desserten, som enten kan være risalamande, frugtsalat, ostebord eller alle tre. Til desserten er der også kaffe, så man kan klare resten af julefrokosten, som sagtens kan vare til næste morgen. For danskere gælder det hovedsageligt om at hygge sig og have det sjovt første og anden juledag. I gamle dage var der endda en tredje juledag, hvor man kunne hvile og komme sig oven på de tre foregående festdage i julen. I dag må man nøjes med to helligdage. Især unge går i byen og fester første juledag, hvor de mødes med venner og gamle skolekammerater. Så kan de bruge anden juledag på at sove og have tømmermænd. På grund af de fede retter og usunde mængder alkohol, er de helt store julefrokoster blevet gradvist nedprioriteret i de senere år. I stedet hygger man med familien, spiser sundere alternativer og går eftermiddagsture. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad der er blevet populært i de senere år at starte første juledag med at gøre i Danmark? At tage til midnatsgudstjeneste i kirken? Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Tror du, du kan overleve en dansk julefrokost? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke to sæder fik hun?
Det Kongelige Teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have 2 billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke 2 sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få 2 sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogen bestemte ønsker? Har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, 3 sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. Hvilke 2 sæder fik hun? En kvinde ringer via telefonen for at reservere billetter til et stykke. Hvilke 2 sæder fik hun? Det Kongelige Teater. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Jeg vil gerne have 2 billetter til King Lear kl. 17.30 i aften. Har I stadig nogle sæder tilbage? Vi har nogle få sæder tilbage, men jeg beklager, vi har ikke 2 sæder ved siden af hinanden. Hvis I ikke har noget imod det, så kan I få 2 sæder hver for sig. Okay, det har vi intet imod. Har I nogen bestemte ønsker? Har du nogle gangsæder? Ja, vi har et gangsæde i den venstre del af midtersektionen. Og i samme række, 3 sæder til højre for den, har vi et andet ledigt sæde. I siden? Okay, book det gangsæde. Så gerne. Hvad med den anden? Har I nogle sæder tæt på midten? De eneste midterpladser, vi har tilbage, er fra første til tredje række. Jeg er ikke så vild med at sidde så tæt på scenen, så... Rummet er relativt lille. Jeg tror, de vil kunne nyde stykket selv fra enden af rækken i siden. Er det rigtigt? Så tager jeg den, du nævnte før, på den venstre side. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Love these lessons? Want more? You'll find the rest of our 3-minute lessons on the website. Sign up for your free lifetime account. You'll unlock the full course in seconds and learn how to read and write in Danish. You also get tons of other audio and video lessons that will get you using the language from your very first lesson and teach you how to read, write, and speak. Plus, you'll get PDF lesson notes, cheat sheets, study tools, and much more. Click the link in the description below and sign up for your free lifetime account. You are at a train station where you're attempting to buy a ticket for the express train from a ticket machine. Which option should you choose to buy a ticket for the express train? Which option should you choose to buy a ticket for the express train? The option on the bottom left is for the express train. Lyntog. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Den første sne falder altid den første fredag i november, nemlig på J-dag. Dog skal du ikke have hverken kælken eller skiene klar, men derimod nogle kammerater, godt humør og måske en oplukker. Sneen er i virkeligheden Tuborg Julebryg, som lanceres kl. 20.59 over hele landet. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad danskere forbinder med J-dag og hvordan de fejrer den. Ved du, hvorfor J-dag er den første fredag i november kl. 20.59? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video.
Man ved, at julesneen og dermed J-dag er lige på trapperne, når årets første Tuborg julebryg reklamefilm ruller over skærmen. I den traditionsrige reklame vises julemanden i sin kane, som bliver trukket af et enkelt rensdyr til Jingle Bells-melodien. Da en modkørende Tuborg ølbil kommer forbi kanen og dytter, inden den er væk, går der ikke mange sekunder, før rensdyret vender om og spaner efter lastbilen. Til sidst ønskes der glædelig jul og godt Tuborg. Det er selvfølgelig vigtigt at vide, hvor snestormen rammer, så op til J-dag plejer der at blive offentliggjort en officiel barliste, så man kan se, hvilke bar og diskoteker Tuborgs julehjælpere besøger. Mange af værtshusene kan sagtens finde på at give gratis juleøl til de første 100 gæster, og derefter kan den købes til en billig pris resten af natten. For mange er det tradition at følge lastbilen eller hestevognen rundt i gaderne fra værtshus til værtshus. Tuborgs julehjælpers opgave er at skabe julestemning, da J-dag i sig selv er det første tegn på, at det snart er jul. Nissepigerne og nissedrengene er klædt i korte kjoler eller julemandsdragter i julebryggens karakteristiske blå og hvide farver. Udover gratis julebryg kan man være heldig at få fat i noget af det officielle merchandise, som også uddeles af det udklædte nissemandskab. Det er som regel nissehuer eller anden hovedbeklædning, der uddeles flest af. Det danske politi indkalder altid ekstra personale på J-dagen. Det samme gør skadestuer og ikke mindst DSB, som sætter flere og større tog ind, så folk kan komme hjem fra byen uden selv at skulle køre. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor J-dag er den første fredag i november kl. 20.59? Da den fra 1990 til 1998 var den anden onsdag i november kl. 23.59, var der for mange unge, der ikke mødte op til undervisningen næste dag. Derfor blev J-dagen flyttet i 1999. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Glæder du dig også til, at sneen falder? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som kalenderårets nok anden største højtid følger der selvfølgelig mange traditioner med til påsken hen over marts og april. Den minder måske meget om jul, men både skikkene, maden, drikkevarerne, farverne, pynten og ikke mindst julemanden er skiftet ud med noget lidt andet. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer påske. Ved du, hvad dagen kaldes, hvor påskebryggen lanceres? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Påsken indbefatter palmesøndag, skærtorsdag, langfredag, påskedag og anden påskedag. Sammen danner de påskeferien, hvor de fleste har fri og butikkerne holder lukket. I påsken holdes der mange påskefrokoster, hvor man spiser retter, der unægteligt ligner dem, man får til julefrokost. Der er fisk og smørbrød, lune retter og til sidst ostebord. De lune retter må gerne indeholde lam, kylling eller æg. Hertil drikker man oftest påskebryg og så selvfølgelig snaps. Påskens farve er gul og grøn, og pynten består af påskeæg, påskekyllinger, påskelam og påskehare. Alle fire symboliserer frugtbarhed, men i gamle dage kunne ægget også være et tegn på, at man var fri fra skyld eller gæld. Derudover hører tulipaner, påskeliljer og vintergækker som forårsbebuder også påsken til. Og det er meget almindeligt at have grene med små skud. Nogle laver egen påskepynt ved at puste æg og derefter male de tomme skaller. I Danmark er påskeæg oftest af chokolade og kan fås i forskellige størrelser eller formet som en påskehare. Men man kan også få påskeæg af pap, som så kan indeholde slik eller små chokoladeæg. Dyre påskeæg er med marcipan og nougatfyld og er dækket af et tyk lag chokolade. En sjov måde at få påskeæg på, især for børn, er ved at tage på æggejagt i haven, hvor påskeharen har gemt sine æg rundt omkring. Til påske sendes der gækkebreve. Klip et mønster i et papir og skriv et digt og dit navn med prikker. Gæt om modtageren afsenderen skylder afsenderen et påskeæg. Hvis ikke, er det omvendt. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad dagen kaldes, hvor påskebryggen lanceres? Den kaldes for P-dag og fejres mest af studerende. P'et står selvfølgelig for påskebryg, ligesom J'et i J-dag står for julebryg. Dog fejres påskebryggens lancering ikke lige så meget som julebryggens. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant?
Skylder nogen, der allerede et påskeæg? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som i de fleste vestlige lande fejres nytårsaften den 31. december. Aften er en oplagt mulighed for at holde årets fest, og selvfølgelig en god undskyldning for at tage fjollede papirhatte på og pynte op med serpentiner, balloner og bordbomber og blæse i horn og rysler. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer nytårsaften. Ved du, hvad børn nogle gange drikker ved midnat nytårsaften i Danmark? Jeg viser dig svaret i slutningen af denne video. I Danmark er det mere normalt at holde nytårsaften sammen med vennerne end familien. Da der ofte er store forventninger til aftens fest, handler det for mange om bare at hygge sig med god mad og godt selskab. Men selvfølgelig er der også mange, som gør meget ud af årets sidste aften med både stor menu, tema og dresscode. Par med mindre børn fejrer gerne nytårsaften med andre vennepar med børn, så børnene kan lege med hinanden. En traditionel nytårsmenu står på kogt torsk, også kaldet nytårstorsk, eller grøn langkål og svineryg med brunede eller almindelige kogte kartofler. I dag er der mange, som vælger at servere noget helt andet, som f.eks. sushi eller oksesteg, da de har fået nok af svinekød og generelt den fede julemad fra ugen tidligere. Champagne og muserende vin og kransekage er et must, når det nye år skal skåles ind kl. 12, men intet røres før midnat. I løbet af aftenen samles de fleste omkring fjernsynet eller radioen kl. 18 for at se eller høre dronningens nytårstale, hvor i hun ønsker folket alt godt i det nye år. Større børn går udenfor i kulden og laver nytårsløjer, som ofte involverer tandpasta, barberskum, margarine og konfetti, der smøres på naboers vinduer, dørhåndtag eller endda biler. En anden klassiker er en sprængt postkasse, så vær på vagt. Omkring midnat sendes uret på Rådhuspladsen i København, og alle tæller ned. Mange, uanset alder, hopper ind i det nye år fra en stol. Ifølge gammel kristen overtro var en overgang farlig, så ved at hoppe sprang man over fare. Nu er det for sjov. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad børn nogle gange drikker ved midnat nytårsaften i Danmark? De drikker børnechampagne uden alkohol. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Skal vi hoppe ind i det nye år sammen? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com. Så ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu en gang vil komme frem. Hvad er prognosen? Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu en gang vil komme frem. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. You are sitting on a train that is about to arrive at the next train station. Suddenly, a notice appears on the display. What does the message on the display mean?
What does the message on the display mean? The display reads, "The next stop is the last stop." Det næste stop er sidste stop. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Den første sne falder altid den første fredag i november, nemlig på J-dag. Dog skal du ikke have hverken kalken eller skiene klar, men derimod nogle kammerater, godt humør og måske en oplukker. Sneen er i virkeligheden Tuborg Julebryg, som lanceres kl. 20.59 over hele landet. I denne lektion kommer du til at lære om, hvad danskere forbinder med J-dag og hvordan de fejrer den. Ved du, hvorfor J-dag er den første fredag i november kl. 20.59? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Man ved, at julesneen og dermed J-dag er lige på trapperne, når årets første Tuborg Julebryg reklamefilm ruller over skærmen. I den traditionsrige reklame vises julemanden i sin kane, som bliver trukket af et enkelt rensdyr til Jingle Bells-melodien. Da en modkørende Tuborg ølbil kommer forbi kanen og dytter, inden den er væk, går der ikke mange sekunder, før rensdyret vender om og spaner efter lastbilen. Til sidst ønskes der glædelig jul og godt Tuborg. Det er selvfølgelig vigtigt at vide, hvor snestormen rammer, så op til J-dag plejer der at blive offentliggjort en officiel barliste, så man kan se, hvilke bar og diskoteker Tuborgs julehjælpere besøger. Mange af værtshusene kan sagtens finde på at give gratis juleøl til de første 100 gæster, og derefter kan den købes til en billig pris resten af natten. For mange er det tradition at følge lastbilen eller hestevognen rundt i gaderne fra værtshus til værtshus. Tuborgs julehjælpers opgave er at skabe julestemning, da J-dag i sig selv er det første tegn på, at det snart er jul. Nissepigerne og nissedrengene er klædt i korte kjoler eller julemandsdragter i julebryggens karakteristiske blå og hvide farver. Udover gratis julebryg kan man være heldig at få fat i noget af det officielle merchandise, som også uddeles af det udklædte nissemandskab. Det er som regel nissehuer eller anden hovedbeklædning, der uddeles flest af. Det danske politi indkalder altid ekstra personale på J-dagen. Det samme gør skadestuer og ikke mindst DSB, som sætter flere og større toge ind, så folk kan komme hjem fra byen uden selv at skulle køre. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvorfor J-dag er den første fredag i november kl. 20.59? Da den fra 1990 til 1998 var den anden onsdag i november kl. 23.59, var der for mange unge, der ikke mødte op til undervisningen næste dag. Derfor blev J-dagen flyttet i 1999. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Glæder du dig også til, at sneen falder? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som kalenderårets nok anden største højtid følger der selvfølgelig mange traditioner med til påsken hen over marts og april. Den minder måske meget om jul, men både skikkene, maden, drikkevarerne, farverne, pynten og ikke mindst julemanden er skiftet ud med noget lidt andet. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer påske. Ved du, hvad dagen kaldes, hvor påskebryggen lanceres? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Påsken indbefatter palmesøndag, skærtorsdag, langfredag, påskedag og anden påskedag. Sammen danner de påskeferien, hvor de fleste har fri og butikkerne holder lukket. I påsken holdes der mange påskefrokoster, hvor man spiser retter, der unægteligt ligner dem, man får til julefrokost. Der er fisk og smørbrød, lune retter og til sidst ostebord. De lune retter må gerne indeholde lam, kylling eller æg. Hertil drikker man oftest påskebryg og så selvfølgelig snaps. Påskens farve er gul og grøn, og pynten består af påskeæg, påskekyllinger, påskelam og påskehare. Alle fire symboliserer frugtbarhed, men i gamle dage kunne ægget også være et tegn på, at man var fri fra skyld eller gæld.
Derudover hører tulipaner, påskeliljer og vintergækker, som forårsbebuder, også påsken til. Og det er meget almindeligt at have grene med små skud. Nogle laver egen påskepynt ved at puste æg og derefter male de tomme skaller. I Danmark er påskeæg oftest af chokolade og kan fås i forskellige størrelser eller formet som en påskehare. Men man kan også få påskeæg af pap, som så kan indeholde slik eller små chokoladeæg. Dyre påskeæg er med marcipan og nougatfyld og er dækket af et tyk lag chokolade. En sjov måde at få påskeæg på, især for børn, er ved at tage på æggejagt i haven, hvor påskeharen har gemt sine æg rundt omkring. Til påske sendes der gækkebreve. Klip et mønster i et papir og skriv et digt og dit navn med prikker. Gæt om modtageren afsenderen skylder afsenderen et påskeæg. Hvis ikke, er det omvendt. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad dagen kaldes, hvor påskebryggen lanceres? Den kaldes for P-dag og fejres mest af studerende. P'et står selvfølgelig for påskebryg, ligesom J'et i J-dag står for julebryg. Dog fejres påskebryggens lancering ikke lige så meget som julebryggens. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Skylder nogen, der allerede et påskeæg? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Som i de fleste vestlige lande fejres nytårsaften den 31. december. Aften er en oplagt mulighed for at holde årets fest, og selvfølgelig en god undskyldning for at tage fjollede papirhatte på og pynte op med serpentiner, balloner og bordbomber og blæse i horn og rysler. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer nytårsaften. Ved du, hvad børn nogle gange drikker ved midnat nytårsaften i Danmark? Jeg viser dig svaret i slutningen af denne video. I Danmark er det mere normalt at holde nytårsaften sammen med vennerne end familien. Da der ofte er store forventninger til aftens fest, handler det for mange om bare at hygge sig med god mad og godt selskab. Men selvfølgelig er der også mange, som gør meget ud af årets sidste aften med både stor menu, tema og dresscode. Par med mindre børn fejrer gerne nytårsaften med andre vennepar med børn, så børnene kan lege med hinanden. En traditionel nytårsmenu står på kogt torsk, også kaldet nytårstorsk, eller grøn langkål og svineryg med brunede eller almindelige kogte kartofler. I dag er der mange, som vælger at servere noget helt andet, som f.eks. sushi eller oksesteg, da de har fået nok af svinekød og generelt den fede julemad fra ugen tidligere. Champagne og museerne vin og kransekage er et must, når det nye år skal skåles ind kl. 12, men intet røres før midnat. I løbet af aftenen samles de fleste omkring fjernsynet eller radioen kl. 18 for at se eller høre dronningens nytårstale, hvor i hun ønsker folket alt godt i det nye år. Større børn går udenfor i kulden og laver nytårsløjer, som ofte involverer tandpasta, barberskum, margarine og konfetti, der smøres på naboers vinduer, dørhåndtag eller endda biler. En anden klassiker er en sprængt postkasse, så vær på vagt. Omkring midnat sendes uret på Rådhuspladsen i København, og alle tæller ned. Mange, uanset alder, hopper ind i det nye år fra en stol. Ifølge gammel kristen overtro var en overgang farlig, så ved at hoppe sprang man over fare. Nu er det for sjov. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad børn nogle gange drikker ved midnat nytårsaften i Danmark? De drikker børnechampagne uden alkohol. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Skal vi hoppe ind i det nye år sammen? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com. Så ses vi i næste lektion. Hej hej! How are your Danish listening skills? First you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen.
Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu engang vil komme frem. Hvad er prognosen? Du lytter til vejrudsigten. Hvad er prognosen? Vi har solskinsvejr hele morgenen igennem. Om eftermiddagen vil det dog blive overskyet, og det vil regne hen på aftenen. Regnen vil fortsætte igennem natten til hen på de tidlige morgentimer, hvor solen endnu engang vil komme frem. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi, jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter, the fastest, easiest and most fun way to learn Danish. In the last lesson, you learned the numbers from 1 to 10. Have you forgotten? Here, I tell you again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now let's continue from 11. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19. 19. And finally, we have 20. 20. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. These numbers may seem harder to remember, but a lot of them are just a single number you learned from the last lesson with 10 added to the end. The rest you will have to memorize. Let's not stop at 20. Counting to 100 is super easy once you know the system. Now I'll give you the tens. 30, 30. 40, 40. 50, 50. 60, 60. 70, 70. 80, 80. 90, 90. 100, 100. You will have to memorize most of these numbers, as there are no tricks in the book that will make memorizing them easier. 30 and 40 are conjugations of 3 or 4, but memorizing the tens above 40 might take some practice. As for 100, it sounds a lot like the English word 100 and shouldn't be that hard to remember. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the numbers you learned in the previous lesson and simply add o, which means and then the tens. Let's try it out. How would you say 56 in Danish? Let's take it step by step. 6 is 6, add o, and then add 50, 50. 6 og 50. It's done. Isn't it easy? Let's make another number, for instance, 98. Take 8, 8, add o, and then add 90, 90. 98. Now it's time for Louise's insights. To count higher than 100 should be no problem at all. Just take the 100, 100, and add an o and whatever compound 10 after that. For example, 135, 135, 135.
After only 2 lessons, you are now able to count to 100 in Danish. In the next lesson, we are going to put your number knowledge to use. Do you have all the language skills you need to go shopping in Denmark? If not, I'll be waiting for you in the next Dansk på 3 minutter lesson. Vi ses næste gang. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke 2 grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste 3 år, og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget støt over de sidste 3 år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf, den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja, men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øge vores salg. Hvilke 2 grafer bruger han i sin præsentation? En mand rapporterer omkring sit firmas salgsresultater i et møde. Hvilke 2 grafer bruger han i sin præsentation? Vær venlig at kigge på handoutet. Den venstre graf viser vores firmas salgstal fra de sidste 3 år, og salgsprognosen for det næste år. Og den højre graf viser den månedlige salgsoversigt frem til oktober i år. Nu, hvis vi vil være så venlige at kigge på den venstre graf. Den viser, at salget er steget støt over de sidste 3 år. Og hvis vi kan fortsætte vores salg, så vil det totale salg i år vise en stigning i forhold til sidste år. Desuden, hvis I vil kigge på den højre graf. Den højre graf viser, at kampagnerne, vi kørte i april og august, var rimelig effektive. Jeg ser, men salget faldt i maj og september efter kampagnerne. Ja, men den slags bagslag er uundgåeligt. Jeg forventer, at det årlige salg for i år vil vise en stigning i forhold til sidste år, hvis vi kan fortsætte med at øge vores salg. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Det virker ikke, som om der er én, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke? Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. Hvilken lejlighed vælger de? Et ægtepar kigger på nogle grundplaner. Hvilken lejlighed vælger de? Hvad med denne her? Den har en dejlig stor stue. Jeg kan godt lide en stor stue, men jeg vil gerne have en parkeringsplads. Lad os se. Hvad med denne her? Ja, den er fin. Skal vi tage den? Lige et øjeblik. Er skabet ikke lidt for småt? Godt set. Det virker ikke, som om der er én, der er perfekt. Hov, vent. Hvad med den her? Den har alt, hvad vi har brug for, ikke?
Og skabet er også rimelig stort. Lad os tage den. Okay. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde snakker om printerne i et kontor. Hvor er den gamle printer? Hvor skal vi gøre af den nye printer? Jeg synes, vi skal stille den, hvor den gamle står nu. Men den gamle virker stadigvæk. Vi vil fortsat bruge den. Okay, så vi kan ikke stille den nye der? Ja, desværre. Det kunne være rart at have den nye på reolen ved siden af døren, men der er kun plads til én printer der. Okay, så synes jeg, at vi skal stille den i den anden side af rummet. God idé. Hvad med ved siden af vinduet? Det lyder godt. Hvor er den gamle printer? En mand og en kvinde snakker om printerne i et kontor. Hvor er den gamle printer? Hvor skal vi gøre af den nye printer? Jeg synes, vi skal stille den, hvor den gamle står nu. Men den gamle virker stadigvæk. Vi vil fortsat bruge den. Okay, så vi kan ikke stille den nye der? Ja, desværre. Det kunne være rart at have den nye på reolen ved siden af døren. Men der er kun plads til én printer der. Okay, så synes jeg, at vi skal stille den i den anden side af rummet. God idé. Hvad med ved siden af vinduet? Det lyder godt. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. You are sitting on a train that is about to arrive at the next train station. Suddenly, a notice appears on the display. What does the message on the display mean? What does the message on the display mean? The display reads, "The next stop is the last stop." Det næste stop er sidste stop. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første drengen gjorde i dag? Vejret var super i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? En dreng læser op fra hans dagbog. Hvad var det første, drengen gjorde i dag? Vejret var super i dag. I eftermiddags tog jeg ud og svømmede i poolen. Og om aftenen tog jeg i biografen. Jeg studerede også hele formiddagen. I dag var ikke dårlig. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz.
Let us know if you have any questions. See you next time. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Det kommer måske som en overraskelse, men Valentinsdag er en tradition, som Danmark først har taget til sig i løbet af det seneste årti. Så for mange er den 14. februar stadigvæk bare endnu en dag i kalenderen, men der er der stadigvæk en del, som blusser ekstra op for romantikken denne dag. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Valentinsdag. Ved du, hvad Valentinsdag også er kendt som på dansk? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Som i andre lande, hvor man fejrer Valentinsdag, giver danskerne ofte kort, blomster eller chokolade til ægtefællen eller kæresten eller bare en, man holder af. Det kan også være, at man tager på udflugter i biografen, spiser en romantisk middag sammen om aftenen på en fin restaurant eller bare hygger derhjemme med en god film. Dagens begivenheder afhænger fuldstændig af, hvor meget man går op i at fejre Valentinsdag. Er man single, kan det være, at man fejrer eller bare tilbringer noget af dagen sammen med en eller flere venner, som også er singler. Eller også fejrer man overhovedet ikke Valentinsdag. Man kan da lige så godt udnytte anledningen til at spise ekstra god mad i godt selskab, eller lige købe ekstra is eller slik bare for at forkæle sig selv. Det siger de færreste nok nej til, i hvert fald single-veninder. En del kirker i Danmark er efter inspiration fra den engelske kirke begyndt at holde gudstjenester om kærlighed og venskab for at fejre dagen. Nogle holder endda særlige gudstjenester, hvor det kommende års brudepar bliver indbudt, hvilket man roligt kan sige er meget passende til dagens kærlighedstema. De fleste valentinstraditioner er generelt inspireret af amerikanske og engelske film, da valentinsdag er meget mere fasttømret i de kulturer end i den danske. Derfor kan der let opstå visse forventninger til dagen, især hos den håbløse romantiker. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvad Valentinsdag også er kendt som på dansk? Den er også kendt som de elskendes helligdag. De fleste skal dog nok på arbejde eller i skole, og alle butikker holder åbent. Så det er ikke en rigtig officiel helligdag. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Har du en fast Valentinstradition? Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej! You've just arrived at your destination, and you're attempting to exit the train station. Unfortunately, the exit you usually take is blocked by some ongoing renovations. A signboard is posted informing you of another route. How should you proceed? How should you proceed? The sign tells you to go back in the opposite direction, take the escalators up to the second floor, and to turn right and take the east exit. Gå tilbage i den modsatte retning. Tag rulletrappen op til anden sal, drej til højre og tag udgang øst. How are your Danish listening skills? First you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand taler med sin kone over telefonen. Hvad skal han købe? Hej, jeg er på vej hjem nu. Okay, gider du at købe noget på vejen? Ja da. Hvad vil du have, jeg skal købe? Vi skal bruge noget mælk og brød til morgenmaden i morgen. Mælk og brød. Okay. Hvor mange kartoner mælk? En burde være nok. Ellers andet?
Et øjeblik. Lad mig se, om vi har smør. Fint. Vi har noget. Det er godt. Har vi flere øl tilbage? Ja, vi har stadig nogle dåser. Okay, så vi har ikke brug for at købe nogle lige nu. Jep, det var alt. Tak. Hvad skal han købe? En mand taler med sin kone over telefonen. Hvad skal han købe? Hej, jeg er på vej hjem nu. Okay, gider du at købe noget på vejen? Ja da. Hvad vil du have, jeg skal købe? Vi skal bruge noget mælk og brød til morgenmaden i morgen. Mælk og brød? Okay. Hvor mange kartoner mælk? En burde være nok. Ellers andet? Et øjeblik. Lad mig se, om vi har smør. Fint. Vi har noget. Det er godt. Har vi flere øl tilbage? Ja, vi har stadig nogle dåser. Okay, så vi har ikke brug for at købe nogle lige nu. Yep. Det var alt. Tak. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Åh, han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Hvilket billede kigger de på? En kvinde og en mand kigger på et billede. Hvilket billede kigger de på? Dette er et billede af det fodboldhold, din søn er på, ikke? Hvilken en er din søn? Ham her. Åh, han er den højeste. Jep, han er endda højere end mig. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Trying to learn Danish? You need a DanishClass101.com free lifetime account. It's one of the most powerful language learning tools you can command, and signing up takes less than 7 seconds. So what exactly do you get that makes it so special? First, new lessons are published every week, and you get them for free. Enjoy learning with fun and effective audio and video lessons with real teachers. Make the most of your study time as our teachers help you hack Danish and get you speaking in minutes. Second, free instant access to the first 3 lessons of every lesson series. Explore and try any lesson series that interests you, from beginner to advanced. Find teachers you love and lessons for your goals. Third, learn Danish anywhere, anytime with the free companion app. Download it now for free for the iPhone, iPad, or any Android device, and have instant access to your free lifetime account and lessons anywhere, anytime. Fourth, boost your vocabulary with the free word of the day. Every day, receive 1 new word in your inbox that you can master in seconds. Want even more words? 5. Get complete access to our word and phrase lists. Wow, native Danish speakers! With cool topical and seasonal words and phrases from our lists. And finally, number 6, the best for last. 7 days of unlimited access to our entire library of audio and video lessons. Premium study tools like line-by-line audio, word bank, and smart flashcards to help you learn lightning fast. Get your free lifetime account right now at DanishClass101.com. Sign up in less than 7 seconds. And the account is yours for free for life. So what are you waiting for? Get yours now.
Hi, everyone. Do you know how to say thank you in Danish? In this lesson, you'll learn three different ways to say it. Let's start with the easiest one. Tak. Tak. Another way to say thank you is Mange tak. Mange tak. Finally, here's a third way to express your gratitude. Tak skal du have. Tak skal du have. Okay, let's wrap up this lesson by recapping what we've learned. Tak. Tak. Mange tak. Mange tak. Tak skal du have. Tak skal du have. Well done! You just learned three different ways to say thank you in Danish. And if you really want to become fluent and speak Danish from the very first lesson, go to DanishClass101.com. See you next time! How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17.30. Okay, tak skal du have. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? En mand ringer til lægens kontor. Hvad tid skal han være ved lægens kontor senest? Goddag, hvad kan jeg gøre for dig? Hvad tid lukker I i dag? Vi lukker klokken 18. Vær så venlig at komme inden 17.30. Okay, tak skal du have. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på?
Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter. The fastest, easiest and most fun way to learn Danish. In the last lesson you learned the phrase undskyld, kan du tale engelsk? Which means, excuse me, do you speak English? We mentioned the word undskyld, which means excuse me in Danish. In this lesson you learn how to use undskyld and other words when you're apologizing in Danish. The common way to say excuse me is undskyld. Undskyld. You can use undskyld in formal situations, such as when you're ordering something in bars or restaurants. For example, undskyld, en kaffe tak. Excuse me, a coffee please. You can also use it when you're asking a question. Undskyld, hvor er Tivoli? Excuse me, where is Tivoli? You can also use undskyld to apologize for an action. Undskyld. Sometimes you hear Danes say sorry, which is a loan word from English, and it's often used as a quick apology amongst friends. Sorry. Another common apology is beklager, which means the same thing when you want to excuse yourself for an action. Beklager. Beklager. All of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry, but if you really want to apologize for something, it might be better to use a slightly longer phrase. That phrase is undskyld, det er virkelig ked af, and it means excuse me, I'm really sorry, and it can be used in both formal and informal situations. Undskyld, det er jeg virkelig ked af. First we have the familiar undskyld. Next, we insert the Danish pronoun for that, which is det. Then, er, which means am. This is followed by the pronoun jeg, which means I. Then we have virkelig, which means really. And finally, we have the phrase ked af, meaning sorry about. Undskyld, det er virkelig ked af. Now it's time for Louise's insights. If you accidentally bump into someone in Denmark, you might not get any response. But to be polite, you should either say undskyld or beklager. It is also common to use the exclamation oh before apologizing. Oh, undskyld. Are you able to count in Danish? In the next lesson, you'll learn the numbers in Danish from 1 to 10. I'll be waiting for you in the next Dansk på 3 minutter lesson. Vi ses næste gang! Jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter, the fastest, easiest and most fun way to learn Danish. In the last lesson, you learned how to count in Danish. I hope you spent some time practicing the numbers, because they will come in handy for this lesson. You're going to learn how to go shopping in Denmark. Before we go, you need to know how to say, how much is it? Hvor meget koster den? Hvor meget koster den? Okay, are you ready to go shopping in Denmark? Let's go. You see something you like and want to ask the shopkeeper how much it costs. The first thing to say is undskyld. Do you remember what that means? Excuse me. Undskyld,
Hvor meget koster den? Undskyld, hvor meget koster den? Now in Danish, the object that you point at is either den or det. There are no rules for when to use den or det, so you have to learn them by heart. But don't worry, Danes will understand you even if you use the wrong one, so just go ahead and try. Undskyld, hvor meget koster den? Undskyld, hvor meget koster det? There's one more pronoun you can use when pointing at a bundle of things you want. The pronoun de. Undskyld, hvor meget koster de? At this point, the shop clerk can answer by saying, den koster, det koster, or de koster. For example, den koster 55 kroner, det koster 55 kroner, or de koster 55 kroner. What number is 55? Yeah, it's 55. So this means it cost 55 kroner. Now it's time for Louise's insights. The pronoun you will use most often is det, because not only is it used to ask prices of some objects, but also services, like if you want to get a haircut. So get used to asking with this. Hvor meget koster det? Hvor meget koster det? At this point, can you count kroner in Danish? We're going to learn how to do this and much more in the next lesson. I'll be waiting for you in a next Dansk på 3 minutter lesson. Vi ses næste gang! Hi everyone, I'm Alicia. How are your Danish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? En kvinde spørger en butiksassistent om noget i en bogbutik. Hvilken bog vil kvinden kigge nærmere på? Undskyld mig. Jeg vil gerne se på den bog på hylden der. Hvilken bog vil du have? Den om biler. Lige et øjeblik. Denne her? Ja, den der. Værsgo. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. Hvad bestiller manden? En mand og en kvinde kigger på menuen i en restaurant. Hvad bestiller manden? Hvad bestiller du? Pizzaen ser god ud. Jeg tror, jeg tager den. Jeg fik pizza i går, så... Okay så. Hvad med burgeren? Det lyder lækkert. Den tager jeg. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone. Do you know how to say I love you in Danish? In this lesson, you'll learn three different ways to say it. Let's start with how to express your feelings to your loved one. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig.
Jeg elsker dig. Or if you want to explain those butterflies in your stomach, you can say, Jeg har et crush på dig. Jeg har et crush på dig. Jeg har et crush på dig. And when you feel that I love you is not enough, you can say, Ord kan ikke beskrive min kærlighed til dig. Ord kan ikke beskrive min kærlighed til dig. Ord kan ikke beskrive min kærlighed til dig. You just learned three different ways to say I love you in Danish. And if you're interested in learning more, don't forget to download your free Romance and Love cheat sheet, which includes romantic words, compliments, and pickup lines. Check out the description below and go to DanishClass101.com now. See you next time! Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter. The fastest, easiest and most fun way to learn Danish. Hej, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. Hej, I'm Louise. Nice to meet you. In this series, you're going to learn basic Danish expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, you'll learn how to introduce yourself in Danish. There are only 2 sentences you need. Let's see how Danish people introduce themselves. Hi, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. Hi, I'm Louise. Nice to meet you. Hi, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. Start by saying, hi, jeg hedder. Then say your name. Hi, jeg hedder Louise. Finally say, hyggeligt at møde dig. Hej, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. And now, let's see the same sentence in a different format. Goddag, jeg hedder Louise. Rart at møde dig. Hello, my name is Louise. Nice to meet you. Goddag, jeg hedder Louise. Rart at møde dig. So what has changed from the previous introduction? Let's take a closer look at these together. Hi has been substituted with an alternative greeting, goddag, Danish for hello or good day. In a formal setting, you would say your full name, but it is better just to use your first name when you're being introduced to new friends. The hyggeligt in hyggeligt at møde dig has been changed to rart. When you meet someone in a formal context, for instance at work, rart at møde dig would be the most appropriate greeting, while hyggeligt at møde dig is for when you're introduced to new friends. One more time. One way to introduce yourself in Danish is Hej, jeg hedder Louise. Hyggeligt at møde dig. An alternative way to introduce yourself is Goddag, jeg hedder Louise. Rart at møde dig. Now it's time for Louise's insights. When you introduce yourself, it's a good habit to shake hands in Denmark. While Rart at møde dig is slightly more formal than Hyggeligt at møde dig, you don't need to worry too much about which one you use. If you use one of these sentences, Danish people are definitely going to be impressed. Do you know how we say thank you in Danish? You'll learn how to say this and many other words in the next lesson. Tak, vi ses næste gang. See you then. Hi, jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter, the fastest, easiest, and most fun way to learn Danish. In the last lesson, you learned the numbers from 1 to 10. Have you forgotten? Here, I tell you again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now, let's continue from 11. 11. 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15,
15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, and finally we have 20, 20. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. These numbers may seem harder to remember, but a lot of them are just a single number you learned from the last lesson with 10 added to the end. The rest you will have to memorize. Let's not stop at 20. Counting to 100 is super easy once you know the system. Now I'll give you the tens. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. You'll have to memorize most of these numbers, as there are no tricks in the book that will make memorizing them easier. 30 and 40 are conjugations of 3 or 4, but memorizing the tens above 40 might take some practice. As for 100, it sounds a lot like the English word 100 and shouldn't be that hard to remember. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the numbers you learned in the previous lesson and simply add O, which means and then the tens. Let's try it out. How would you say 56 in Danish? Let's take it step by step. 6 is 6, add O, and then add 50, 50. 6 og 50. It's done. Isn't it easy? Let's make another number, for instance, 98. Take 8, 8, add O, and then add 90, 90. 98. Now it's time for Louise's insights. To count higher than 100 should be no problem at all. Just take the 100, 100, and add an O and whatever compound 10 after that. For example, 135, 135, 135. After only 2 lessons, you are now able to count to 100 in Danish. In the next lesson, we are going to put your number knowledge to use. Do you have all the language skills you need to go shopping in Denmark? If not, I'll be waiting for you in the next Dansk på 3 minutter lesson. Vi ses næste gang! Hi, jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter, the fastest, easiest and most fun way to learn Danish. In the last lesson, you learned how to be grateful to people by saying tak. In this lesson, you learn some of the most common greetings used in Denmark. Er I klar? Are you ready? Så lad os begynde. So let's start. The most used informal greeting is hi. Hi. Hi means hi. You can use it when you meet people and it can be used with anyone. But it isn't the only way to greet someone. We also have good day. Good day. It is a more time-specific greeting and is equivalent to hello. Literally, good day means good day. As a rule of thumb, you can use good day only during the daytime, from morning until evening. During the evening, we say god aften. God aften. Aften is Danish for evening, so god aften means good evening. Finally, in the mornings, we say god morgen. God morgen, which means good morning. God dag, god aften, and god morgen
are used when we meet someone, but when we leave, we don't say these again. When parting ways for a long time, we usually say, ha' det godt. Ha' det godt. Ha' det godt means be well, but a better translation is all the best. Finally, in Danish, we have an expression meaning see you. Vi ses. Vi ses. Now you can greet people in many different ways in Danish. Let's review them all again. When meeting friends or someone we don't know, hi or good day. In the morning, god morgen. In the evening, god aften. When leaving for a long time, ha' det godt. When leaving and implying see you soon, vi ses. It's easy, isn't it? Now it's time for Louise's insights. In formal situations, Danish people commonly greet each other by shaking hands. On the other hand, if we meet someone we're very friendly with, no matter their gender, it's common to give hugs. Don't be afraid to try it out with your Danish friends. During the next lesson, we learn the meaning of the phrase, taler du engelsk? Do you already know it? I'll tell you all about it in the next Dansk på 3 minutter lesson. På gensyn! Hi, jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter, the fastest, easiest and most fun way to learn Danish. In the last lesson, you learned how to introduce yourself in Danish. In this lesson, you learn how to use good manners as you thank people. Er I klar? Are you ready? Lad os begynde. So let's start. There's several ways to thank someone, so let's start with the easiest. It is just one word. Tak. Tak. Tak means thank you. When you say thank you very much, you just need to add mange at the beginning. Mange tak. Mange tak. Mange means many. So mange tak is like saying many thanks. During the last lesson, we didn't really mention anything about formality in speech in Danish. However, there are some subtle differences in how we will be perceived by others. Tak is the more casual way to thank someone, while mange tak expresses more gratitude, so it's slightly more formal or polite. A longer and more formal phrase, which expresses a lot of gratitude, would be tusind tak skal du have. Here we've changed mange to tusind, which means thousand, and added skal du have, which literally means you shall have. Tusind tak skal du have. But how do you answer these expressions of gratitude? It's easy. There are basically two different ways to do it. The first is velbekomme. Velbekomme. Velbekomme literally means you are welcome. The other way to say you are welcome is the expression det var så lidt. Det var så lidt. Literally, this phrase means it was so little and is equivalent to don't mention it. But it's the most common and polite way to respond to someone thanking you. So when someone says tak to you, you can simply reply with velbekomme or det var så lidt. Now it's time for Louise's insights. If you're not sure about whether to use tak or mange tak, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Tak can be used with just about anyone, anywhere and at any time. Do you know what vi ses means? In our next lesson, you'll learn this and other greetings in Danish. Tak, og vi ses næste gang. Hi, jeg hedder Louise. Hi everybody, I'm Louise. Welcome to DanishClass101.com's Dansk på 3 minutter. The fastest, easiest, and most fun way to learn Danish. In the last lesson, you learned the most common forms of greetings in Danish. Do you remember them? In this lesson, you're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking it in Danish, you will be sure that everyone will understand what you're saying, even if their answer is no.
Here's the most common way to say it. Taler du engelsk? Taler du engelsk? Danish is a pretty straightforward language. We conjugate verbs based on time, which means we have the past, present, and infinitive. The question, taler du engelsk, translates as, are you speaking English? In Danish present tense, speaking is taler. The second word in the sentence, du, simply means you. And you probably recognize engelsk to be English. Taler du engelsk. To learn how to properly conjugate verbs like taler, please check out our Absolute Beginner series on danishclass101.com. You can find very detailed grammar lessons and resources there. Like English, there are many ways to ask this question. Let's look at another one that is also pretty similar to English. It's literally the equivalent of, can you speak English? Kan du tale engelsk? Kan du tale engelsk? Adding undskyld, excuse me, to the sentence would make it undskyld, kan du tale engelsk? Undskyld, kan du tale engelsk? The responses you will receive could be one of these three. Ja, meaning yes. Ja. Lidt, meaning a little. Lidt. And nej, jeg kan ikke tale engelsk, meaning no, I don't speak English. Nej, jeg kan ikke tale engelsk. Since this last one is a negative statement, we need to say ikke before the verb tale. Notice also that the verb tale is slightly different than taler. Remember, the verb changes depending on the time it's in. We're now talking about the infinitive, since it's coupled with kan, which means can. Now it's time for Louise's insights. For those of you who don't just speak English, you can obviously use this question with any language you need. Danish people study other European languages at school, so maybe you will get lucky. Just substitute engelsk with italiensk for Italian, fransk for French, spansk for Spanish, tysk for German. In this lesson, we mentioned the expression undskyld, but did you know that this could also be used as an apology? In the next lesson, you will learn this and other ways to apologize in Danish. I'll see you in the next Dansk på 3 minutter lesson. På gensyn! Now that you're finished with this lesson, want to know if your Danish skills have improved? Take our free assessment test to assess your language, discover your true learning level, and get free access to a language course for your specific level. An easy-to-follow course where you learn the real language, the everyday conversations that you'll soon have, and absorb these practical conversations just by listening along with quick audio and video lessons from real teachers. So click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get assessed.